Godt nytår! Det er nytårsmorgen, og Nuna og jeg, vi er inde på en campingplads, hvor vi simpelthen har fået vasket tøj og fyldt og tømt og været i bad. Ja, så du er vågnet. Det er frostklart, det er smukt, og vi skal afsted. Jeg har fundet en mega fed lokation, som jeg krydser så meget fingre for, at vi må være. Det er en, jeg har fundet på Park4Night. Sikkert dobbelt her, man får lige sådan på den vinkel her. Jeg har fundet den på Park4Night, og det er sådan et gammelt slot, som de sådan er ved at renovere. Kunne jeg ligesom se ned i reviewsene fra andre. Så jeg håber, at I vil med mig og Nuna på slotophold. Hvad, Nuna? Ja, det er spændende. Hun er lige i gang med sit morgenritual. Hun ligger altid lige for lov til at kigge ud af vinduet, og så vågner hun stille og roligt, ligesom et barn nok gør med en tablet eller et eller andet, ikke? Så har vi vores med naturen. Nu er vi så godt nok inde på en campingplads. Og fået rent sengetøj på. Det var luksus, fået vasket og tørret, og så bare kunne lægge det direkte på. Så det er... Du kigger sådan på mig nu, når jeg... Ja, skal vi ikke bare gøre det? Stå op og kom ud og gå en tur. Ja. Jeg vil da lige sige, at campingpladsen her er lidt anderledes. Der bliver bygget en masse omkring. Badeværelsesfaciliteterne var rigtig fine, og jeg lægger der også et link nede i beskrivelsen. Men ikke sådan et sted, jeg vil komme igen. Udover det er billigt. Jeg har fået hele pakken med vask og ophold og ja, bad og alt for 170 kroner, og det er med gebyr til PayPal, fordi du skal betale kontanter her, og det havde jeg ikke. Nå, nu har jeg lige en hund, der skal prutte. Det skal også passes. Og hvad kom jeg fra? Ja, så jeg betalte PayPal og er her. Altså, det er ikke et sted, jeg vil komme igen. Det virker som meget rodet, men menneskerne er mega søde. Så op. Altså, du er ude i et industrikvarter, op og ned ad kraner og lufthavn i nærheden. Og ja, nå, jeg må heller lige komme videre. Jeg skal have samlet en lort op, hvis man kan finde den i det her. Nu skal I overhovedet ikke tage jer af mit hår eller noget som helst, fordi vi er bare kørt fra campingpladsen. Og så er jeg kørt forbi en Lidl, og jeg har det bare så mega grineren. Jeg føler, at jeg er kommet hjem til Danmark. Det er indrettet fuldstændig som derhjemme. Så får jeg bare sådan lidt... Men sproget er stadigvæk mega besværligt. Det er altså... Mange af tingene kan du slet ikke regne ud, hvad det er overhovedet. Men jeg havde bare lige behov for at vise jer, der var lidt hjemlighed for mig her. Så nu er jeg inde at handle. Så er vi landet ved slottet. Jeg er meget spændt på det. Jeg er også spændt på, om der kommer andre. Eller om vi skal holde nytårsaften her, Palle alene, ude i ingenting. Og med skov og park hernede bagved. Der har været en del familie nu her, kunne jeg lige se, da jeg kørte heroppe af, som gik ned mod parken. Men det glæder jeg mig til at kigge lidt nærmere på det her. Nu tror jeg lige, at jeg skal have mig noget morgenmad, fordi jeg har ikke fået morgenmad endnu, og jeg er sulten. Vi har lige været ude og gå en rigtig dejlig tur, og nu er vi kommet tilbage til parkeringspladsen og til slottet, som er under renovering, som I kan se herovre. Man må ikke rigtig komme derind, og de siger også, hvad kan man sige, reviewsene lige nu, der kan du heller ikke engang komme ind og se, altså betaler for at komme ind og se slottet. Så det har jeg egentlig kun kigget på billeder på Google. Men jeg synes, det er lidt syret, altså hele den her tankegang om tilbage i tiden, og ja, vi holder så dernede. Der er masser ude at gå tur, ude i det bagerste skov herude, hvor vi lige har været ude at gå. Så jeg tænker bare, at vi slår os ned her i nat og holder nytår. Er det Pingui? Er det Pingui? Hej Nuna. Godt nytår. Godt nytår. Hej. Det er nytår.
du slet ikke? Nej, kan du slet ikke? Hvorfor er du dygtig? Yeah! Yeah! Hvad så? Er det tid til, at du lige skal have kødben? Hvad? Ja, og det er kun helt specielt i dag, ikke? Har vi lagt håndklæde herind? Ja, fordi det er altså noget gris noget at spise indenfor. Men et dejligt lækkert kødben. Og du har allerede godt gang i det, ikke også? Godt nytår! Jeg er simpelthen nødt til at fortælle jer om den oplevelse, jeg lige har haft. Altså, vi vågner sådan lidt i 12, fordi vi kan høre, at der er nogen, der pusler rundt herude, ikke? Og der er mennesker, og folk går med lygter, og jeg ved ikke, hvad jeg tænker bare, nej. Præcis kl. 00:00, så går det bare bang! Og jeg havde jo håbet, at der ikke var noget her. Men der ligger nogle huse dernede, og de har så valgt at gå ud og skyde af. Og nu er jeg lige lidt forvirret, så hun farede lige sådan rundt i sengen i et par cirkler her. Og så åbnede jeg vinduet, og så lå hun så bare og kiggede. Ej, den der ro, der var over hende. Og hun bare kunne kigge på fyrværkeri. Jeg er så stolt og glad. Men det syrede var så, cirka 15 minutter efter, så var der bare stille. Altså jeg vil sige, det sidste jeg nogensinde hørte her, det er 20 år. Nu kender jeg ikke til Polen og deres regler eller noget som helst, men det var meget sådan, vi har haft så lidt fyrværkeri i løbet af hele dagen og aftenen her. Det er vitterligt lidt, vi havde hørt. Og så nu her, så brager der noget. Jeg kan høre byen dernede, den var bare sådan helt, det var sådan helt levende. Det var lidt irriterende, at de lige skulle skyde lige herude, ikke? Men det varede 5 minutter, tror jeg, og så var de færdige her. Og så ellers var det bare resten af byen og op. Der er sådan en bakke op, hvor der er sådan et udsigtstårn 700 meter op eller sådan noget. Det kunne vi så også ligge og se fyrværkeriet ude på. Men det var simpelthen for mørkt til, at jeg kunne lave noget film på det. Og nu har jeg jo så en sød hund, der bare er gået i seng. Ikke også, Nuna? Hvad var det for noget? Hun er træt. Så jeg vil bare lige sige godt nytår. Det er helt vildt. Nu har vi haft sådan nogle stille dage, og så kan jeg love jer for, at det tager bare revanche nu her. Du er sindssygt, det blæser. Wow. Men vi er landet op i bjergene, og der er rigtig mange ude at gå tur, som I kan se. Der holder mange biler her på parkeringspladsen. Og det skal vi selvfølgelig også. Men vi skal nok lige tænke os lidt om, i forhold til, at jeg kan se, at der falder rigtig mange grene af på vej heroppe, der lå på vejen. Og der er en lille smule sne, og Nuna, hun har allerede fundet, og det er jo ikke ret meget, men hun glæder sig. Det bliver så, jeg ved slet ikke. Wow. Så har Nuna fået sne. Ej, hvor det er fedt. Hun elsker det. Og det er ikke ret meget, der ligger her, altså. Det er altså... Hvad, Nuna? Er det fedt? Ja! Det er godt nok længe siden, jeg har oplevet sådan et blæsevejr her. Vi har simpelthen valgt at tage den åbne herude, fordi jeg tør ikke at gå ind i skoven derinde, når det blæser sådan her. Jeg har set masser af grene allerede nu, der er flækket af, og ved du hvad, vi er nødt til at tænke på sikkerheden. Så vi tager det åbne stykke herude, hvor der er nogle gode pus, og der er også mega glat, fordi der er altså sådan sneisagtigt, der er blevet trykket sammen. Men vi vil nyde en dejlig gåtur her første nytårsdag. Nuna! Kom! Hej!
Efter sådan en blæsetur udenfor og fået lidt farver i kinderne, og vi rusker rundt henne i autocamperen, så er der kun én ting, der kan bruges, og det er suppe. Og jeg elsker suppe, så nu er jeg i gang med at lave en græskar, kartoffel, gulerødsuppe, og venter på, at den stille og roligt skal koge op, og så skal det ellers bare blendes, og så er der altså suppe. Jeg elsker det. Så er Nuna og jeg kørt ned af bjerget, og vi er kommet over på den anden side, kan man sige. Så her er der bare helt stille. Det er stille og roligt begyndt at sne. Jeg har lige spist morgenmad. Klokken den er 9 om morgenen, og jeg er lidt groggy, og jeg er bare morgenhår uden makeup og alt muligt, så jeg får mig bare fuldstændig lige sådan råt, kan man sige. Men jeg lovede lige at forklare det her med lyden, fordi at jeg er lidt udfordret. Jeg bruger jo det, der hedder Saramonic, og har gjort længe. Det er sådan et system, hvor den der ryger ind i iPhone, så er der mulighed for, at 2 personer kan være koblet op, sådan så at man optager lyden direkte ind på ens videoklip. Og så sætter jeg egentlig bare sådan, du ved, en ledning med en dut på, ned i en af dem her, og så ryger den her i lommen. Så, giver det mening? Yes. Det, der så er udfordringen her, det er jo så, det her, det er det gamle iPhone-stik. Jeg havde en iPhone 14 Pro Max, og den har jeg jo været rigtig glad for. Nu er jeg kommet op på en 16 Pro Max, så virker de her stik ikke mere. Nu er det overoplevet en USB-C. Så cirka 3 uger inden at jeg rejser, der bliver jeg egentlig lidt opmærksom på, jeg skal købe en ny af den her. Så, det får jeg bestilt. Den kommer ikke. Jeg er i dialog. Den kommer ikke. Jeg snakker med dem igen. 2 dage inden afrejse, der er simpelthen nødt til at afmelde den, for hun kunne ikke fortælle mig, hvornår den ville komme. Og jeg synes alligevel også 1.500 kroner bare blive sendt hjem til min familie, og så skulle den bare ligge der. Det kunne jeg ikke lige overskue. Så jeg har prøvet her i Polen og været inde i 2 store fotobutikker, og de siger, at den skal bestilles online. Og det er sådan noget, der ligger ude på et lager. Så de der 5 til 6 hverdage online, og jeg kan bare ikke blive i et område i 5 til 6 hverdage. Og så er vi jo lidt ude i, at det var også sådan en lagervare i Danmark, og efter 3 uger var den stadigvæk ikke kommet. Så det turde jeg bare ikke. Så I må simpelthen gøre jer til takke med, at det bliver mikrofonen, der er på kameraet her. Jeg kan ikke gøre så meget andet, fordi de har også fjernet jackstikket, så jeg kan ikke engang proppe den her i. Det er jo Apple i nødskal. De havde ellers lige fået jackstikket tilbage, men den her gang er det altså væk igen. Så den her boks, den må lige vente til at komme hjem til Danmark, og derfor vil I også have oplevelserne af, at der kommer noget vind. Men noget jeg vil minde jer om, det er jo, at alle mine YouTube-videoer lægger jeg jo undertekster på. Så hvis der er et eller andet, og det er træls eller noget, I kan ikke høre mig ordentligt, så sæt undertekster på, så skal I nok få det hele med. Det lover jeg jer. Og jeg tror faktisk bare lige, det var det, jeg gerne lige vil sige, fordi at der skal nok komme nogle kommentarer ned under, tænker jeg nu, når der har været blæsevejr, jeg har været ude med kameraet, og jeg har ikke lyttet til optagelserne endnu, så jeg ved ikke, hvor slemt det er. Men min tanke det er, at jeg vil skrue så meget ned, som jeg kan, og måske lave noget noise, et eller andet reparation. I don't know. Jeg har ikke arbejdet med blæsevejr på den her måde her, uden at have mikrofon på. Så vi prøver, jeg har sådan så vidt muligt prøvet at holde og skærme for vinden, når jeg har talt til jer. Så jeg har det bare sådan, kan vi ikke lige gøre det her sammen? Ellers så bliver det sådan rimelig træls for mig at skal lave YouTube for jer, hvis I sidder og dunker mig oven i hovedet, hver gang jeg lægger et eller andet op. Så det er bare lige en lille bøn, at nogle gange så kan ting altså ikke altid være helt så perfekte. Nogle gange bliver man nødt til bare lige at nøjes, og den her gang, så kan jeg så bare ikke lige have styr på mit dyre lyd, som jeg har brugt så mange penge på. Men det var bare lige det. Nu vil vi drøne videre ud på en parkeringsplads, og så tror jeg egentlig bare lige, at jeg skal have en dags pause, hvor jeg bare lige er ved computeren, og lige får fuldt op på mails og alle de her ting. Det er jo hverdag, og jeg skal have slået autosvar fra os, og ja, jeg vender lige stærkt tilbage.
snekæder på begge sider, og jeg kan kun sige, nu krydser vi fingre for, at det her det virker. Og jeg synes jo et eller andet sted, det er mega latterligt. Det er verdens mindste bakke, men jeg kunne vitterligt ikke komme op i går. Og nu er der bare kommet endnu mere sne, så nu tænker jeg, at snekæderne de kan gøre mig gavn. Og jeg tænker lige, at jeg kører en runde her på parkeringspladsen, inden jeg bevæger mig ud i virkeligheden, for at se, hvordan det her egentlig virker. Vi bevæger os. Ej, hvor er det fedt. Husk også lige ud og lige at tjekke kæderne, om de skal efterspændes. Det skulle den ene side, men nu er jeg altså klar til at køre op ad rampen her. Efter en masse bøvl, og jeg gider næsten ikke engang komme ind på det. Men det lykkedes mig at finde et campsite, der er åben. Det er der åbenbart ikke ret mange, der er i det her område her. Jeg har heller ikke kunne finde nogle kontanter. Maskinerne de er ude af service, så jeg ved ikke, om det er, fordi det er ikke engang lørdag. Er det? Er det lørdag? Det er sgu da kun fredag. Nå, det var ligesom om, at hele verden er imod mig i dag, synes jeg. Men nu har jeg fundet et sted, og her har jeg tænkt mig lige at blive et par dage. Og lige slappe lidt af. Jeg trænger altså lidt. Jeg synes, det har været blæsende. Det har været, folk har kørt race, og ja, jeg trænger egentlig bare til noget ro. Nu kan jeg så godt nok lige høre, at han kæmper lidt med sin bil dernede, men kæft et dejligt campsite. Altså, det har sin charme på sin helt egen fantastiske måde. Altså sådan hjemmebyggede hytter, og han om sommeren, så har han noget grillhalløj her. Så bor de nede i den bygning, og om på den anden side, der har han så sådan en fiskeforretning, hvor de havde tørret makreller og sådan noget, kunne jeg se, da jeg kom. Altså, her gad jeg godt at opleve om sommeren, når der er liv. Lige nu er jeg palle alene, og jeg tror vitterligt heller ikke på, at der kommer nogen. Men det har været en... det har bare været nogle... altså det har været nogle... Svært ved at lige finde ord til. Det har været nogle mærkelige dage, synes jeg, et eller andet sted. Men nu er jeg ude og gå med min hund. Hun elsker det her sne her, og så skal hun da også have lov til det. Og så skal vi ellers være her i et par dage, nyde roen. Jeg hørte en musvåge lidt før. Jeg kan mærke, at det er et sted, hvor der er god, dejlig ro. Jeg glæder mig til et bad. Vi har aftalt kl. 18, så er der varmt vand, hvor jeg skal ind og bade i en af de her hytter, man så åbenbart kan leje på booking.com. Så jeg tænker egentlig at runde den her video af nu. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I kiggede med. Smid lige en thumbs up, en like om, at I har været her. Smid eventuelt en kommentar, hvis der er et eller andet, I vil spørge om, eller bare gerne vil kommentere. Og ellers, så er det altså hej fra mig af.